Hej og velkommen til LFL Labrush. Det her det er en Ivata HPC Plus. HP det står for High Performance, og den plejer at være rigtig, rigtig god. Det er den her ikke. Den sprøjter ikke godt. Så prøv at komme med herover, så kan vi prøve at se, hvad der er galt med den. Ja, som sagt, så plejer de her at sprøjte rigtig godt, men som I kan se her, så sprøjter den her ikke særlig godt. Den sprøjter en lille bit smule opad, og det kan være nogle forskellige ting, der kan være i vejen med det, når den gør det. Men lad os kigge lidt på det. Den her, den, jeg kan se, at, at nålekappen her, den ikke kan skrues helt på, så det kunne godt have noget at gøre med, at den måske er en lille smule skæv op i... i der hvor dysen og nålen den sådan ligesom stikker ud igennem den her. Det her det hedder en dysekappe. Så lad os prøve en gang at se hvordan at det ser ud hvis vi forstørrer den. Har sådan en her og så kan vi lige prøve at sætte den på og så se hvordan det ser ud. Jeg ved ikke om man kan se det, men den er bøjet. Den er sådan skæv. Og det ser også ud som om, at hullet inde i dysen derinde, at det ser lidt, lidt større ud, end det i virkeligheden skal være. Men lad os prøve at skifte den, og så kan vi lige prøve at se, om den vil sprøjte bedre. Så vi tager dysekappen af her. Og indenunder her, så bliver dysen blottet, og noget af nålen bliver blottet. Så det, man eventuelt kan gøre, det er at trække nålen en lille smule tilbage. Så det gør jeg lige. Prøv at se. Man kan have nålen ude eller en lille bit smule inde. Så vi tager den lidt ind her. Så er nålen i hvert fald ikke blottet. Den ligger her. Så kan vi pakke den anden ud. Og det er jo det dejlige med de her Ivata-pistoler her. Man altid kan købe reservedele til dem, og så kommer de til at sprøjte som nye igen. Så det er faktisk rigtig dejligt. Men skruer den lige forsigtigt på her, lige finder gevindet. Så. Og så kan vi tage og sætte nålen ud igen. Så. Og så kan vi prøve lige at se, om den virker. Jeg har fyldt den en lille smule transparent sort maling i. Så kan vi prøve at se, om den virker. Den virker perfekt. Meget, meget fine detaljer, den laver. Det ser helt utroligt godt ud. Vi prøver at løfte dem op her, så kan I se. Det er utroligt småt. Men den virker igen, så det er dejligt. Så fungerer den.